en XK 140 fra 1956, og jeg synes lige, jeg skulle høre, hvordan den lyder. Den er så fantastisk. Lidt udsætter har den godt nok, men alligevel. Så har vi kørt de her. Fantastisk. Lige om lidt, så kører jeg lige en tur i den, så kan I selv få lov at høre den. Den har kun kørt 61.000 km. Og er blevet solgt til Schweiz desværre. Den har haft 2 danske ejere. Men der er ikke nogen danskere, der har råd til at købe den. Ærgerlig. Så er vi inde i kabinen. Og jeg har altså beviset på, hvor lidt den egentlig har kørt. 61.407, og det passer faktisk. Prøv at se, hvor lille den her gearstang egentlig er i forhold til min hånd. Og så er den gamle Moss gearkasse, så første gear ligger meget fremme. Helt her, det er første gear, det skulle man ikke tro. Og så må jeg se, man skal lige give lidt gas, for så den har den her hoppespring lidt, og så kigger den. Upsa. Så er det et hjulspind. Vi hører den lyd. Sådan. This is what I see. Så skifter vi lige til 3. gear. Den der lige knæsen, den glemmer I bare. Fantastisk.